Hej alle sammen, og velkommen tilbage i denne video. I dag spiller vi med en hest. En hest med en klam pige på. Lad os bare, vi spiller Driver 2 i dag, og ja. Lad os komme i gang. Freja, kom. Hvorfor kan min arm så højt? Nej! What? Jeg skrev kill Madsej, what? Helt ærligt. Hvorfor vil du dræbe mig? For du sagde en klam person. Hvad? Ja, nu skal vi lige få dig game og sådan noget, ikke? Okay, kom så. Kom du, Freja. Vi skal ud på eventyr. Jeg er her. Hvor er du henne? Jeg står i spawn. Freja, du har ligesom en død, så jeg tror bare, jeg vil gå selvmord en gang hurtigt. Så er det så live. Ja. Sådan. Så skal vi lige gå igennem reglerne, ikke? Ja, okay. Ja. Hvad fuck er det for noget skrald? Yes, man. Jeg har gear. Ja, det med det. Ja, der står welcome to the Driver 2, bla bla bla. Fuck af det. Nu skal jeg bare. Jeg skal lige... Hvad fuck sker der? Fuck, yes. Okay, så sådan der. Skal lige... 2 sekunder. Okay, jeg skal lige tjekke, om vi er optaget. Godt, det gør vi. Du så kikser. Game mode. Er du snart klar? Nu skal... Jeg er klar, slap af. Ja, welcome to the Driver 2. Bare sig det på den. Det er lige meget det der engelsk pis. Velkommen til Driver 2 Newton mod... Ej, det kan jeg ikke læse. Det er ikke nummerreglerne der. Video settings skal sættes på distance fra, eller det hedder. Ups. Brightness. Bright. Cloud off. Ej, jeg gider simpelthen de der regler. Ja, jamen vi kender godt reglerne. Bare sig de regler, du kender. Man skal hoppe ned for et hul. Ja. Og nu har du lige startet. Ja, slap af. Vi spawner bare her. I can go fast. Det er bare, vi spiller ikke med sådan noget diamantlort. Og hvorfor en tager vi skal tage etteren? Ja. 4 og 5. Okay, så skal vi herover i starten. 2. Hvad så der? 9. Okay, her. Vi tager den her, ikke? Er du inde på etteren? Ja. Okay, så kom ind. Ja, fuck, det når jo det der, hvor man skal... Jeg kan ikke huske, man skal op her. Nej, jeg kan ikke huske. Det var lidt med, at man skulle op på en af dem, og så skulle... Nej, man skulle nå at klippe på den her knap. Eller andet. Hvad fuck er det? Er den der? Nej, den gør ikke noget. Nå, det var den der. Hvad fuck? 5, 2, 1, go! Ej, okay. Nej, man skal stille sig på den rigtige. Nej, jeg må så tage på. Så tage på. Men jeg ser lige mine options. Sådan mere normalt. Skønt, der er flest folk, der kan lide det. Jeg kan bedst lide at lave... Jeg starter den. Men man skal i midten. Nej! Ej, okay, jeg har fundet... Jeg tror, jeg har fundet den. Ej, klar. Ej. Men kan jeg se det her? Jeg synes, jeg er fucking tæt på hele tiden. Nu kan du godt begynde at starte den. Ja, du starter den. Nej, alt for langt. No! Nej! Man lander sådan ved siden af, man skal op på en af de her blokser, så kan man sgu ikke ramme det. Okay. Nu venter... Men jeg skal lige tænke lige. Jeg skal nok starte til dig. Okay, vi gør sådan her. Nej, vent! 4, 3, 2, 1. Nej, hvor var det et skraldt sted, jeg valgte? Nej. Okay. Nu venter du lige lidt. Mere derovre. Ej, hvor er vi lort til det her. Ja, okay, jeg er klar. Vi vil godt have startet Skal jeg starte? 2, ikke? Jeg starter. Er du klar? 3. Hvor er du irriterende. Du kan også forklare, hvorfor vi ikke kunne starte med The Driver 2, ikke? Er det her etteren det? Nej, hvorfor vi ikke kunne starte med The Driver 1? Ja, det er på grund af mit mic er fucket op.
Okay. Nej, vent. Nej, jeg kan ikke komme op der. Hvor kan man komme op? Det kommer til højst sandsynligt til at lægge flere Kan man videoer. stå her på gulvet, eller hvad? Ja, det skal min. Nej, hvor er det tæt på. Jeg ved, Nej, hvor jeg skal. vi kan jo blive ved med at være ved den her, altså. Ja, men der kan være flere videoer. Jeg ligger måske 2 eller 3 år. På jeg kan ikke finde ud af det her lort der. No way, man. Jeg bliver bare ved med at trykke på den. Yes! Nej! I did it this time. Ej, hvor er du irriterende. I did it. What? I did it. Stod du bare på en gul? Ja, jeg stod oppe på en gul. Jeg skal også flytte mig lidt, men I did it. Yes. Ja, jeg fører stadig med... Hvor er den der kiste henne? Nu skal du Jamen, trykke. det er lige meget, den kiste. Nej, vi skal have kisten. Har du taget det, der var i kisten? Nej, men kisten er jo også bare lige meget, altså. Nej, der mangler en diamant. Har du taget diamanten? Jeg ved ikke, hvor diamanten er. Jeg ved det ikke, seriøst. Jeg lover mamma. Altså, det er fucking lige meget. Kom. Nej, vent lige. Vi klikker på den der knap nu. Nu venter du lige. Du kan godt lige vente. Tag dog tålmodighed, knæb. Vi har en diamond her. Kom så videre. Jeg klikker på knappen nu. Ja, tryk. Jeg ved ikke, om du bliver interesseret med mig. Men jeg klikker på dropper 2. Gør jeg også. Okay, dropper 2, det er sådan lidt... What? What så ikke? Det så ikke. What is going on, man? Jeg kan godt huske den her. Hvad fuck skete det der? Nej! Og er det for skridt til skridt der? Nej, vi skulle ikke have taget den her. Okay, det er for skridt til skridt. Find a way, reach the bottom of the level. Okay. Okay, men man kan også bare gøre det. Men vi prøver fra skridt til skridt her. Det er min lille taktik. Kom. Okay, så kan vi se vandet der. I did it. Ej, hvor du irriterende. Jeg var så tæt på at klare den lige før, men det gjorde jeg bare netop. Yes, okay, jeg sagde, at det er før jeg var klar på det, men... Nej, jeg lander lige præcis forkert. Hvorfor en... Jeg er kun død 13 gange. What, jeg kan ikke hoppe. Hvad er det for noget lort? Ej, vi kan ikke komme op og se, hvor flæn det er, mand. I må nyde det herfra, ikke? I cannot drop. Ui. Op. Yes. Nå, okay. Vi skal klikke på den der. Se jo lidt af det. Ja, vi har ikke klaret den endnu. Nej, fuck det. Jo, har vi klaret den nu? It must be done to unlock the following one. Jo, der er lys der. Nej, der skal også... Jamen, det er bare, hvis man finder diamanten. This alarm means the level is done. Det er fordi, der skal skiltet, det skal stå dernede. Jamen, det er bare rundt, hvis man finder diamanten. Nej, det er fordi, at du skal lande i det der spindelvæv, men det gjorde vi ikke lige før. Prøv lige at gå ind på den igen. Jamen, jeg landede i det der spindelvæv, men... Hvad er det for noget skridt? Nej, vi har gjort det. Bum. Så er det inde i træerne. Hvad er det for noget lort? Jeg lander i spindelvæv. What? Okay, er du lige gået derind igen da? Jeg er gået ind i træerne nu. Er det her leaf? Kommer du ind i træerne? Ja, okay. Jamen, det er fint nok. Den røde, det er lige. Ja. Vi tager den der, ikke? Har jeg fundet ud af. Hvad skal man? Det løb? Det er en af det virkelig. Nej, Shit. Nej. Hvad fuck er det for noget lort, mand? Ej, det Ja, kan vi kan ikke få kisten, der er en grund ikke diamond i. Ja, vi er lige meget med de der fucking kiste, mand. Shit, hvad fuck er det for noget skrald? Okay, der, jeg kan se kisten. Nej, hvor Nå, man kan skære ned i lianerne, det var derfor. Linealer? Fuck er det? Jeg sagde lianer. Tryk nu for helvede. Jeg er ligeglad. Du er ligeglad, vi skal ligesom i gang. Hvorfor? Hvor skal jeg hen? Altså, hvor er det klogt der? Shit. Hvor er det tæt på?
Nå, det er så mange blocks, men det er helt tricky. Du er i det mindste ikke død lige så mange gange som mig. Jamen, det er dejligt. Det er jo altid noget dejligt. Yes, I did it. I did it. Gjorde det bare, ikke? Jo, I did it. I did it. I fucking did it, man. Jeg skal bare lige finde en vej til, at det kunne lifte eller lort der. Jamen, jeg var så tæt på lige før, men den her grund, så... Det er derovre. Okay, her er boost-knappen, men den kan du sgu ikke skid. Boost. Boom. Vent, du den der? Nej, det gør den ikke. Boost, du er sgu ikke en skid. Nå, bukker jo helt, mand. Jeg opgiver det her level, det kan jeg lige så godt sige. Du må skære klare det. Klar det. Hej. Ja, jeg har lige klaret det. Godt. Har du? Inde i 4'en. Godt. Så hvor er du henne? Inde i 4'en? Ej, du er ligesom livet, mand. Du har ikke engang været forbi mig og klikket på knappen. Jo. Din lille noob. Jeg har trykket på knappen. Ja, som om... den er trick. Ja, nu... Ej, det er jeg fucking ligeglad med. Jeg hopper bare ned og tænker. Okay, det er i hvert fald ikke... Så det er sgu min del, okay. Så jeg gætter på den her. Jeg er klar igen. Nej, vent lige. Vent lidt, okay. Nej. Nå, nu kan jeg huske det. Okay. Hvad har vi? Jeg tror... Jeg ved det nu. Jeg ved, hvorfor jeg skal blive nu. Det er den her. Yes. Yes. Det er den her. Yes. Det er den her. Nej, det er den her. Pis. Okay. Det er fucking snyd. Det er den her. Nej, what? Yes! Jeg bare ikke at det nu. Nej! Jeg fucking ramte glasset. Først det der snablag. Så hashtag. Snablag der. Nej, hvorfor misser jeg altid den lort? Det er så hurtigt, man falder ned i starten, men nærmest ikke kan tænke på det. Jeg døde 25 gange. Men det er i hvert fald bedre end min. What is going on? Nej, så rammer jeg. Så er det hashtag. Så er det den der. Så er det hvad? Det der. Den der. Så er det den her. Så I did it. Du har set videoerne med det. Det er røvirriterende, det der. Det er fucking snyd. Nej, men jeg kender mønstret. Jeg gider slet ikke, når du bare skal se videoer med det. Jeg ser sgu ikke en video, man. Jeg er nærmest hele tiden aktiv her. Det kan folk også se på videoen. Jamen, det er 100 år siden, det hvor min samtale den video, vi var. Ja, og du sidder og ser videoerne hele tiden. Nej, jeg kan også godt. Det er nærmest langt over et år siden, mand. Det er bare den der boost, den kan vi ikke bruge til en skid. Det er den her hvor vi skal. Ja, jeg kom bare lige noget frem. Jeg kan mærke sejren. Okay, vi har klaret alle dem her. Nu mangler vi 5. Jeg vil hellere have dem der, hvor man skal trykke, og så kan I slippe. Hvad fuck er det for en? Okay. Klik. Nej, vi er ikke inde på den samme. Jo, vi er. Jeg kan godt se dig. Jeg kan ikke se dig. Det er lige meget. Okay, I did it first try. Det gjorde du bare ikke. Det jo. Der. Det gjorde jeg. Easy lemon squeeze. Nu bare komme og hygge dig. Eller, det var hyggeligt, det. Bare hyggeligt. Det er hyggeligt. Du sidder og ser videoer med det, sikkert. Nej, det kan folk sgu også se, om jeg gør. Jeg er hele tiden aktiv, og det prøver jeg også at være. Jeg prøver at lave nogle parkour-skills her. Kan folk se alle mine parkour-skills her, man. Parkour-skiller. Jeg skiller for parkour for vild. Yes. Der. Der. Jeg vil hellere, at du dropper 1, men du kan bare ikke køre det. Det er røvirriterende. Det er også men det er jeg glad for, at vi ikke kunne. For selvfølgelig, jeg måske så
Jeg har i hvert fald en meget større sandsynlighed for at vinde den her end den der. Du skal bare lige komme bare ind, hvor jeg dør 500 gange, og du dør. Det er ikke. First try. Ej, hvor er det skrald som mig. Kom så, Fruje, hvis du kommer op på 40, så må du gerne lige. Jeg er jo lige her. Ja, har du klaret den? Nej. Hvad, har du ikke klaret den? Jeg kan fucking ikke, for der er noget helt galt. Ja, med dit hoved, ja. Jeg er gået ind i nummer 5 snart. Hallo, jeg kan... Hvor fuck er knappen? Jamen, den er jo ligesom gået forbi. Det er nærmest tæt på vandet, der er det faldet ned i, hva'? Ja, jeg har fundet den. Den der har vi lige gjort. Nej, ja, det er den rigtige sekseren. Gå nu ind. Så den knap. Hvad er det nu for en så? Er det byen, tror jeg? Er det hvis der er en by med? Ej, det er babyen. Nu skal ramme i dens arm. Hvor ser det? Ikke dens arm, dens hånd. Ja, fuck det. Fuck den. Snak pænt. Undskyld. Ja, hvor er det svært. Nej, men... Ej, det ser sådan mega underligt ud. Jeg har et trick. Ej, man skal ikke ramme sådan hånd. Man skal ramme nede på jorden, hvor der er æderkopspind. Ellers ved jeg ikke, hvor man skal ramme. Jeg ved godt, hvor man skal ramme. Inden i hånden, eller hvor der er æderkopspind. Altså, jeg dør alligevel. Jeg ved bare, jeg ikke dør lige så mange gange som dig. For jeg står bare sådan cirka her. Og så kan jeg se the baby. Baby, fuck my life. Okay, hvis vi nu bare står over mit knap, med fuck skal det så ske? Den er så samme sted. Ej, så er jeg på Thompson. Det der, jeg skal ramme for Salan. Okay, jeg kan godt nu. Og vi har tommelfingeren der. Skal vi forbi der? Oh no, really. Du skal bare ikke klare den, altså. Men det gør jeg heller ikke. Kan du ikke bare lige høre alle de der irriterende ting, som jeg siger, altså? Også bare skrald det hele. Og man skal bare stå stille indtil jeg ser lidt. Okay, så spawner vi det. Ej, hvor er det bare tæt på, mand. Ej, der er altså flere steder, hvor man kan lande, altså. Altså, hvor det siger til den her, altså. Den er jo så spastisk. Kan ikke bare vinde, så må Freja gerne leave. Altså, den der... Altså, jeg har stadig 2 leave, jeg må vælge imellem. Hvis det er. Men du har leafet 2 gange. Yes, I did it! Yes! Det gjorde det også. Ja, fuck, det er stadig ulækkert. 5, 4, 3, 2. Her er knappen. Boom. Klik nu, sådan der. Bedre. Kommer du ind? Slap af. Hvad er det så for en? Easy peasy. Ej, hvor er det spidsbuk. Er det sådan en? Ej, den lå der ikke med mig. Ej, hvor er de irriterende. Det er jo så meget. 4, 5, 4, 3. Kan jeg beregne, om det er sådan? Nej, det er det sgu ikke, for nej. Jeg tænkte jo, det var sådan, at man kunne hoppe for skridt. Det kunne jeg ikke, men jeg har klaret nu, så det skulle lige meget. Ej, hvor jeg var syg, mand. Jeg er bedre til at droppe, end jeg lige har forventet. Shit. Ej, jeg venter bare her. Så du er der 5 med 3 andre, du kan hjælpe. Altså, jeg venter bare her. Jeg får spattet den her, fordi jeg ved ikke, hvor man fuck skulle lande, mand. Så det er bare... Du er lige klaret den. Kom her over den blå. Okay, der... Okay. Jeg synes bare ikke, jeg klikkede der. Klikket der. Nej, jeg klikker. Nå, fuck den her. Ej. Nej. Okay. Jeg faldt allerede ud over, fordi jeg vidste ikke, hvad det var. Nå, dem der kan man godt løbe over. I did it! Hvad du kan det?
hvor er jeg syg til at skrætte. Her venter vi bare på Freja, hun kommer. Kan vi hygge os og se lidt over til mod Freja? Kommer Freja snart?